Jesus har givet os en opgave. Opgaven eller missionen var at gå ud i verden og gøre alle folkeslag til hans disciple. Det er mere end 2.000 år siden nu, så hvordan står det til? Er missionen fuldført? Det korte svar er nej. Vi kan groft dele verdens befolkning op i tre grupper. Den første gruppe er de kristne. 33% af verdens befolkning kalder sig kristne. Det er dog ikke alle, som kalder sig kristne, der rent faktisk har taget imod Jesus som deres frelser. 38% har hørt evangeliet, men har valgt ikke at følge Jesus. Lidt hurtig hovedregning viser, at den sidste gruppe så må indeholde 29%. 29%, eller lidt mere end hver fjerde person i verden, har aldrig hørt om Jesus, og de har heller ikke mulighed for at høre om ham. De har nemlig ingen adgang til evangeliet. De har ingen bibler, ingen kirker og ingen troende i nærheden. Kort sagt, ingen chance for at lære noget om Jesus. Okay, jamen, der er vel nogen, der sender missionærer ud til de her mennesker, eller hvad? Nej. Kun 3% af verdens samlede missionærer arbejder blandt de unåede. Og værre ser det ud, når vi kigger på økonomien. Kun 1% af de penge, som bliver givet til missionsarbejde, går til arbejde blandt de unåede. 2 milliarder mennesker har stadigvæk ikke hørt det gode budskab om Jesus Kristus. Og som tingene ser ud, når en stor del af dem formentlig ikke at høre om ham i tide. Hjælp os med at nå de unåede via medierne.